Holder du fast? Hvis du kigger lige ned, ser du det, der hedder Den Røde Plads. Det er en ret fed udsigt, ikke? Vi er ude på det, der hedder Nørrebro, og der er totalt mange seje steder. Også hvis man bare vil kigge på butikker eller spise frokost. Lige hernede er der legeplads og gynger. Det er ret smart med det bløde underlag, så hvis man falder, gør det ikke så ondt. På den sorte plads her ved siden af, er det sjovt at køre løbehjul. Og der er altså masser af kaffe til de voksne i området. Og hvis vejret er dårligt, kan man altid gå ind på det lokale bibliotek. De har en hel børneafdeling, og der kan også være loppemarked inde i multisalen ved siden af. Min mor har allergi, så vi kan ikke have husdyr. Derfor kan jeg godt lide at besøge dem her i Byoasen. Et lille fredeligt område, hvor der både er geder og kaniner. Når der virkelig skal leges, tager vi i Fælledparken. Der er god plads og forskellige legepladser. For eksempel trafiklegepladsen, vi befinder os i lige nu. Hvor man faktisk kan lære om færdselsregler i et sikkert og trygt miljø. Jeg lærte selv at cykle her. Og her står vi foran tårnlegepladsen på den anden side af parken. Den er kendt for at have små modeller af de kendte københavnske spir. Prøv selv at se. Og så synes min far, det er vildt sjovt at se på de lokale fodboldhold spille. Der er altid kampe i weekenden et eller andet sted. Her er det vist bare en for sjov kamp efter skole. Det sidste sted, jeg vil vise dig, er lige i nærheden på Østerbro. Det hedder Blegdamsremisen og er en gratis indendørs legeplads. Lad os gå indenfor. Hvis vejret er dårligt, er der altid gang i den herinde. Og der er helt sikkert nogle børn at lege med. Lad os tage tilbage igen.